Vand kan være fascinerende og spændende, og er noget af den naturlige natur, vi er omgivet af. Naturen kan dog også rase og forsage ødelæggelse. Med klimaændringerne bliver påvirkningerne voldsommere og oftere. Derfor ønskes ofte en beskyttelse af infrastruktur og bygninger. Oversvømmelsesbeskyttelse kan være en kompliceret sag, der involverer mange mennesker. Kysthavneviden kan være rådgiver på hele eller dele af processen omkring oversvømmelsesbeskyttelse. Kysthavneviden har solid erfaring fra en lang række oversvømmelsessager vedrørende lovforhold, organisation og proces, natur, miljø, koordinering. Kysthavneviden har også teknisk viden, men samarbejder med rådgivende ingeniører om denne del. Find mere information og kontaktoplysninger på Kysthavnevidens hjemmeside.